Hver dag sidder jeg og græder over, at de tog min søn ud af armene på mig. Hver dag. Jeg havde mit liv. Jeg vil gå så langt nu, fordi systemet bare ikke medarbejder og samarbejder, som vi gør. Vi gør alt for vores søn. Jeg kan ikke få mine forældre kompetenceundersøgelse på mor-barn-center, som jeg blev lovet. Jeg ved ikke hvorfor, men de vil ikke give mig den. Og nu siger de, at mit barn er syg. Mit barn er ikke syg. Slet ikke autistisk. Jeg er træt af diagnoser og pisse og lort. Jeg bare har min søn hjem. Han er unik. Han er ikke syg. Han er unik. Hvad fanden så også? Der er bare ingen, der ved, hvad en går igennem, når hun får taget sit barn. Det er det mest smertefulde i hele verden, at få taget sin lille søn ud af armene. Hvis jeg kender en, hvis jeg får ekstra blod, hvis jeg får en avis, jeg er ligeglad hvad, så hjælp mig, hjælp mig med at få det ud. Hjælp mig vil ikke nok. Jeg er klar, jeg skal holde en jul ud af min lille søn.